Yo, what up boys and girls, velkommen til den her video her. Sult, det er onsdag. Hvorfor kommer der YouTube-video i dag? Det er godt, du spørger. Det er en sjov historie. Nu skal du høre, i sidste uge, faktisk i forrige uge endda, der var der Elite Finals, som der altid er, men de 50, der var i Finals, det var ikke helt rigtigt. Der var et hold, der ikke var med i Finals, og det var Mr. Savage og iDrop. Og hvis vi kender noget omkring verden her, så er det, at så snart Mr. Savage bliver uretfærdigt behandlet, så bliver vi nødt til at smide alt, hvad vi har i vores hænder, for at prøve at redde ham. Og derfor er de resultater, der var for 2 uger siden, altså blevet fuldstændig slettet. Det vil sige, at dem, der vandt 10 lap for 2 uger siden, de får ikke deres penge. Så nu spiller vi om. Det her, det er highlightsene. Okay, lad os prøve at se her. Refsgaard, han har simpelthen adaptet den nye strat. Dobbelhammer. Jeg respekterer grinden på dobbelhammeren her. Det er en kop, der bliver spillet i dag. I sidder og tænker, har vi ikke lige spillet lige kop? Jo, det har vi, men for 2 uger siden, der blev spillet en lige kop, hvor Mr. Savage, han var lige uden for top 50. Og så fandt han sgu ud af, der var sgu et game, hvor han ikke havde fået de rigtige point på leaderboardet. Og så er det jo sådan, at når Mr. Savage er blevet uretfærdigt behandlet, så restarter vi hele lortet. Alle dem, der har vundet penge, de har ikke fået deres penge. De har fået taget deres penge igen. Thomas og dem, der faktisk blev nummer 2 for 2 uger siden, de vandt $5,600. De gavnede de penge. Nu skal de altså earn dem en gang mere. Jeg tror måske, de backtracker lidt på den decision. Fordi på et eller andet tidspunkt, så kommer der kommer til at være rigtig mange, der tweeter, du ved. For eksempel, hvis Thomas han slutter uden for top 40 i dag, så kommer han til at tweete, at han er blevet rød for $5,000. Så jeg tror, de kommer til at betale det. Også fordi, at det er sådan, det er ikke fordi, det er den største turnering i hele verden med, hvor mange penge der er i. Så jeg ved ikke, hvorfor de har sagt det der med, at de ikke vil betale folk. Hvorfor de ikke bare, du ved, ja, de har gjort det. De har betalt før for præcis samme problem. Der har de betalt før. Ja. Så jeg ved ikke lige, hvad det er. Og, altså, det var Crazy Avino, der vandt sidste gang. Så hvis de ikke vinder igen, så er det 10 lapper, de er blevet stjålet. Så nu må vi se. Refsgaard, han er i gang med at kugge et eller andet helt specielt op med den her autoshotgun her, lige pt. Kom nu, lad os høre, elsker at bruge den. Hvad siger du? Han kender metaen bare. Ja. Jeg ser dig. Han kender metaen, okay. Ja, jo. Så er vi til rig i forvejen. Ja. Men han er åbenbart stadigvæk familie inde hos Epic Games. Ser ud til, at det er et godt Refsgaard game her til at starte med. Vi har også en prediction kørende på, hvem der får flest kills, om det er Malibuka eller Thomas. Så det skal vi faktisk også lige have fundet ud af på et eller andet tidspunkt. Hvem det var, der slagte flest. Det er måske lige sådan et dødt moment her på height, vi lige hurtigt kan gå ned og se. Jeg tror, de er døde allerede, right? Nej, Thomas er død med en elimination. Er Malibuka stadig i live, eller hvad? Ja, han er. Ja, han har 5 svin! Oh god. God damn! Sheesh! Solo Clutch Gouten! Sammen med Solo Clutch Gouten! Okay. 31 byg stadigvæk, altså rigtig god sandsynlighed for 113. Lad os nok kalde hans damage, at Chill, han kan høre mig. Jeg ved ikke, hvad man siger på russisk, og jeg er ret sikker på, at han ikke kan danse. Okay. Gode ting. 6 byg tilbage. Det er tid til at finde nyt lager, når der er en dude, der hopper ind på dig. Faktisk en lidt uheldig situation, men måske ikke engang dårlig. Han griber sig selv der. Logan kunne have været lidt spændende at se, hvad der ville ske dernede. Får lige 5 byg mere. Misser pumpet i boksen. Nej. Hvis bare han rammer 50, så får han hans kill. Men det er en top 6 for dem i første game. Det er Malibuka, der får flest kills af dem. Lad os lige prøve at se, hvad der sker med Rem. Jeg tror, de døde til forhold begge to. Det ligner, de døde til forhold begge to. Det kan godt ske, at vi lige bliver nødt til at få en instant replay på, hvad fanden der skete. Hvordan er det et misansigt lige på hans hoved? Det ser lidt anderledes ud i replayen, det gør jeg ingen game med. Jeg tror sgu, han lavede det, man kalder... I gamle dage kaldte man det en Sul Classic. Det er en god gammeldags overflick. Når du lige giver den lige rigelig gas, musen, inden at du får trykket. Og ikke lige helt kan styre den. Se ham der, sprayer kom nummer 51. Så du siger til mig, at der stadigvæk ikke er styr på, hvem det er, der skal spille her. Tyrer lige sin teammate ud i stormen her, selvom det er ham, der har livet. Det er ligegyldigt. Rammer skuddet. Godt at se. Første game. Nogenlunde succesfuld. Venom og Quizzy stadigvæk på toppen. Ligesom de jo var sidste uge. Thomas og Malibuka, de slutter altså som nummer 5. Ganske udmærket. Hellfire og Refsgaard, som var god i går. Også god i dag. Dejligt at se. 7. plads til dem indtil videre. Jamen, det var ikke i går. Det er forårs. Det er 2 dage siden, at de spillede Elite Final sidst.
QB og Marco op som nummer 18, Mjelivse og Steno op som nummer 23. Jeg synes, der er en mere. Hvem er den sidste, jeg mangler, chat? Nå, det er Anders, men han spiller ikke i dag, fordi at han har glemt, at det var i dag, og er taget ud at spise med sin familie. Prediction var, hvem kommer længst i det her game her? Gør Thomas HD det? Thomas HD det? Eller gør Refskov det? Lige nu ser det ud til, at Refskov godt kunne have en okay chance med hammer. God healing. Og nogenlunde mulighed for at komme godt ned ad bakken. Det var identisk loot. Okay. Refskov. 20 tapper lige en, som man gjorde i H1 i gamle dage. Det der, det burde være 3 kill fra en vokse der. Og det er det også. Bang. Til, ikke til dem. Og what the fuck, hvad? Lige lige Hellfire, han blev quacket. Det gjorde han sgu ikke. De er bare blevet highmen, eller hvad? Jeg ved ikke lige, der er en dobbelt døber her. Det er Anders. Anders, så er du spiller. Yep. Jojo. En smule optimistisk launchpad, det må man sige. Hvis ikke man har anden, så må man jo arbejde med, hvad man kan. Jeg har stadig hejden. Jeg er bare blevet hejdmænden åbenbart. Ah, vores lille refskår, han er blevet voksen. Han er gået fra at være en pussy til at rent faktisk have boller. Dejligt at se. Zonen spiller en lille smule opad igen. Ikke hele vejen op. Lad os se, om Thomas og dem stadigvæk er i live. Det er de. Har jo altså en prediction kørende på, om Thomas han kan komme længere med sit fiskestang, end refs han kan på hejde. Ingen healing heller. Ubehagelige scener. Rigtig, rigtig godt sted, de lander dog. Den base, hvor de lige godt ville have fundet en refresh, der er der bare ikke nogen i. Det er lidt uheldigt. De kan ramme. Der er patten derude til højre. Den vil de ikke gå efter. Ja, det kan man egentlig godt forstå, når man lige ser, hvad man kan gøre med en hammer her. Altså, føj. Thomas i kassen. Malibuga i kassen. Ubehageligt. Man tænker alt andet lige, at det går bedre for Refskov, dem lige pt. Nok en lidt mere rolig rotation, de har i gang. Mastashian dør her. Tazens due nu. Malibuga står med stadigvæk i samme boks. Der er til at ske et eller andet to byg tilbage. Det er lidt som om, de ikke rigtig har nogen muligheder for at hoppe ind nogen steder. Okay. Malibuga finder et godt kill her på Stoki. Hvor mange match giver det? Det giver absolut nærmest ingen. Thomas spiller med næsten ude bag. Ja, det er lidt grief det der. Thomas han kommer til at dø her. Men Refs går også lige ud. Hvem bliver finishet først? Det er en goal line. Det gør Refs går blive finishet først. Nej, det gør han ikke. Den tjekker vi lige bagefter. Vi tjekker den lige bagefter. Der er bare på situationen her bagefter. Det kunne godt ske, at vi allerede nu lige kunne tjekke varen her. Vi skal have dem til at blive helt finished, jo. Jeg tror, du ligger. Du ligger. Nej, jeg gør ikke. Nej, jeg gør ikke. Det er Thomas, der dør først. Og alle dem, der er bændet på Refskov, de ramte den. Bang. Tillykke med det. Det var altså Refskov, der kom længst i gamet. Er det rigtigt, at der bliver holdt finals i Danmark? Yep. World Cup Elite Major Championship Finals. Og mange andre fine ord, man kunne tilføje der. Malibuga er i gang med sin anden solo clutch i dag allerede. Gjorde det godt i første. Ikke helt så heldig i anden. Trippen sagde, at når der var 10 hold i live, så ville der være 12 mand. Ja, så gør det. Det er i hvert fald lige nu 8 hold i live. Kun 2 af dem er dues. Stompe en af solosene, der løber rundt her og hygger. Det var lige det, som jeg blev dygtig. Crazy. Okay, hedder der. Godt lavet af zombie. Kommer hele vejen front. Finder en lille smule match. Han har ikke fået metallet med endnu. Han ved, der er flere match derinde. Og jeg ved bare, at vi kunne sidde og snakke så meget lige nu. Og så kan han lukke røven, mand. Det ved du sgu da ikke. Jo, han er en B, og så sidder en solofører. Så sidder der. Crack, 150. Hvem gør det? Han sidder og siger alt for meget. Så bare siger alt, som vi gør. Nice. Et skridt foran. Nice. Det er jo Kubi. Han er stadig i live. Bare se. 102 point på dem. Han får lige de sidste match her. Til at lige hurtigt at lave en barb. Kommer egentlig fint op her. Solen spiller op i ham. Så det er ganske udmærket. Den spiller også op på bakken. Og lige en ekstra bælt der. Paco kommer ind. Det er Kubi, der får et kill på den ene due. Kan han også få den anden? Kommer ind. Få en med Max. Og det er Raps. En Maximist. Der er også en anden solo, der sidder og laver heal off derude. Den er winnable, den her Loki. Den vinder den her. Han vinder bare den her hernede. Han vinder sgu på Magnus, den er bare vundet!
Jo jo, altså, vi tager det. Ikke noget der. Så behøver vi ikke ændre det. Så kan vi bare gå ind og se, hvad stillingen den er her. Vi er en lille smule sent ude. QB dem døde off spawn i næste game. Ubehageligt, når man lige har vundet. Men det ligger altså nummer 1 lige for nu. Thomas og Malibuke nummer 3. Hellfire og Refskov nummer 4. Det begynder lige en lidt koppen fra i går af det her. Ej, Thomas han indede den. Jeg ved ikke lige helt. Det var lidt en questionable ting, der lige skete for ham. Men det en lille smule uheldig hammer. Der er noget, du heller ikke kender den without you soon. Det gør jeg sikkert, hvis jeg hører den, men jeg vidste ikke. Jeg kan ikke godt nok høre den. Jeg tænkte bare, det var en Justin Bieber-sang. Jeg vidste ikke, hvem fanden der featured på det lort. Det står altså B for, det står for Return to Player. Også bedre kendt som tilbagebetalingsprocenten på en god gammeldags jysk. Vi skal bruge endnu et Malibuke Clutch. Ikke for at få det til at lyde som om Thomas er i tasken i dag, men Malibuke han har været lidt alene i nogle late games. Ikke var vi toxic, men det var toxic. You know? Ikke toxic, det sker jo bare. Det er sådan en Fortnite fungerer. Det er ikke toxic, når man siger, at det ikke var toxic. Det du sagde, det var no hate. Du lukter lort. Ja, men så er det ikke hate. Ja, hvis man siger no hate, så er det ikke hate. Så når jeg siger no hate, men du er retarded, så er det jo ikke hate. No hate, men du fucking kammer. Der er no way, Malibuke, han ikke lige tager sin heavy frem der. Lige ADS'er ind i hovedet der. De sidder helt stille på den måde. Det er nogle livshit der ikke lige helt falder, hvad der foregår. Ramte han det der? Ja, han ramte sådan 80 eller sådan noget. Okay, han kommer faktisk op på et okay layer. Han skal nok give den et dask mere nu, inden han falder dog. Lad os lige se, hvor mange fisk han har. Den er ikke helt optaget, kan jeg se. Han har én fisk tilbage. Dum, den ryger nok bare ned i mausen her, hvis vi starter til at bruge et refill. 44 builds. Hold da op. Det er godt nok, det er Mongrel, der er derinde. Ja, Prime Metro. Prime Metro. ...20-30 byg tilbage. Oh my god, der så jeg muligheden. Så du ikke også muligheden dertil? Var det ikke en pump-floored AR'en frem, bang bang, ind i kassen? Ej, Shula altså. Shula ser en helt anden, altså en helt dybfølgelig, den er bare mørder. Shula bare der, Alex. Altså low-key, hvis han ikke havde de våben her, jeg kan godt forstå det, fordi han har dårlige våben. Hvis nu han havde, lad os sige, han havde SMG og pump, så var du inde der også. Ja, så er han dobbelt 20 bomb, ja. Bang, okay. Du får en almindelig pump. Så er det snart tid til, at vi skal cook lidt. Lad os lige se her. Vi har en charge. Han får smidt heavy'en her. Du kan tænke, lige skulle beholde den i inventoryen. Den kan altså godt arbejde. Men så igen. Der er nok meget begrænset, hvor meget practice han lige har med den. Finder sin gamle byg her. Der er flere mats derude. Hopper lige og kigger efter det. Der er en ny hammer i hvert fald. Okay. Okay. Der var ikke flere mats, men der er en blå shotgun. Det var ikke den, han ville have fat i. Vi går videre med den grå her. Der er også mere worth at beholde sit liv. Altså top 12 nu, kun 4 duos i live. Okay. Folk von zone her, han arbejder sig rigtig, rigtig fint. Oh. No mind, han har også perken, der gør at man får liv, når man bliver cracket. Og movement speed, den er... Den er altså god OP. Den er mere end bare god, lad mig sige sådan i hvert fald. Hele vejen front igen, 25 byg er der altså tilbage på fyren. Bruger rigtig mange af dem her dog. Men han skulle væk fra den der fuldbygget woodvæg, der han vidste ikke, om der stod en om bag den. Det ved vi jo selvfølgelig, fordi at vi er med wallhacken og kan fortælle om det er der. Nu er den lige lunet på. De presser ham nu her. Nede low ground bagerst i zonen. Det er hernede, men som regel kan finde nogle halvende refreshes. Og skudt sin pusser en gang her. To byg tilbage, et byg tilbage. Han skal til at finde et eller andet. Stadigvæk helt alene hernede. En lagspike her for hyggen. Og han ender på en 7. plads. Ikke noget dårligt clutch. Janni som visen op højt. Lad os prøve at se om vi har andre danskere i live. Whoop da. Ikke andre danskere i live. Hvem vinder det game her dog? Flixi han var brandvarm i går. For det er ham vi har tænkt at se. Full heavy shotgun. Det er fandme også noget der kan arbejde. Ja, det er en feels bad lige at splashet 4 gange og slår han ud og tager et tick til stormen. De er ikke på samme side ham og cheating her, det kan man bare se lige nu, altså. De sejler rundt i læresne. Okay, 2v2'en. Flixi er cheating imod Janis og Reason A. Hyde lå tør for A af skud der. Reason med guldpumpen, det er ham der skal lave et eller andet. Janis han har problemer her. Ikke rigtig så mange mats tilbage, falder faktisk hele vejen ned. Jeg tror sgu de taber den her Janis og Reason. Hvad mindre Reason laver et eller andet crazy her med guldpumpen.
bange. 156, ja. Det er bare desværre ikke nok ubehageligt. Oh, nice try. Det her, det er leaderboardet nu. Malibuka og Thomas ligger altså nummer 2 efter det game her. Kubi, dem er faldet en lille smule nedad, fordi de altså stod off spawn. Riftgård og Hellfire er stadigvæk inden for top 10. Jeg har set det, eller hvad? Bange. Ja, first try. Malibuka lige inde med pingen der. Bange. Godt kill på Savage. Gode ting at sige. Gode ting at sige. Savage der ellers lige... Er det ikke Savage, der lige har fået nyt internet eller et eller andet? Har fået gravet et eller andet ned? Eller sådan noget. Jeg synes, jeg så et tweet her den anden dag. Men lige at være helt sikker. Kom lidt godt frem i zonen her. Får bygget sig okay af. Fin position her. Men Booker han kommer lige ind. Mens der er en, der bouncer lige direkte igennem hans box. Kun 40 woodbells, så de nok snart. Så prøv at se, om de kan finde et eller andet. Ah, okay, never mind. Men Booker har stadigvæk et par hårde. Okay, lidt skrækkeligt, det der sker her dog. De bare bliver presset ud i zonen på den måde der. Mester også lige ramper og cone first, eller væg og cone first try. Ubehageligt. Holder den væg der dog. Gode ting. Jeg sidder lige og venter. Altså hver eneste gang Thomas har været inde sådan og skrive, at det sker noget helt sygt. Nu sidder jeg bare sådan spændt og venter. Hvad sker der? Ting her. Åh, han så dem ikke lige smule ind til højre. Det er fandme unlucky. Han tror stadigvæk, de er derude. I er oppe på dem her. Jeg skal afsted med hammeren her. De giver altså lige... Selvom de er dobbelthammer, så giver de hinanden en. Hvilket er rigtig, rigtig, rigtig godt, fordi at... Så er de sikre på at lande det samme sted, og ikke sparke hinanden ud. Altså, hvad fanden er det, der sker? Thomas han popper off lige nu. Fik først kill på... First stroke, og så bagefter killet hernede. Jeg tror, han har et kill mere, der ligger og venter på ham. Et eller andet sted. Hvad laver Malibuka lige nu? Han er inde i boksen med ham. Dejligt at se. Der får han kill på Yannis. Okay. Altså, vi kukker stadig. Malibuka er stadigvæk i live på en eller anden måde. Kommer en splash ind på siden af her. Hvad er det lige, du pinder i chatten her? Malibuka falder. Thomas stadigvæk i live dog. Top 8 lige nu. Med 13 mand i live, det vil altså sige, at der er 5 dues. Og kun 4 dues. 4 dues, 3 solos. Oh, never mind. Vi kan tilføje en solo ekstra her. Kan vi komme hele vejen ned? Oh my god, hvis han må gå endnu dybere dertil. Jeg tror, det havde været godt. Jeg tror, det havde været smøl for at gå endnu dybere. Og så igen, det her lære her, det er faktisk også fucking godt. Hvis han er inde i zonen her, den puller. Det ville være rigtig fint. Det ville være nice, hvis der var sådan en indikator herover et sted. Hvor der bare stod, at han var inde i zonen, eller han ikke var inde i zonen. Top 5 nu. Altså på trods af, at Thomas havde brokket sig over det her game her, der skete noget, en masse bullshit. Så synes jeg egentlig, det kører forholdsvis clean for dem. Paco på væg her er et liv. Samme med Reason altså. Thomas spiller den sikkert her. Vælger ikke at gå efter eliminationsen her. Altså nok godt komme om bag Reason. Vælger ikke at gøre det. Jeg misser ikke sådan nogle skud der. Top 3 nu. Der er en midt miss der. Kunne godt være nok til at få top 2. Cheating. Og Flixi i live igen. Klart er altså ikke dårligt den her turnering her. Det virker lidt som om, at alle i lobbyen har besluttet sig for, at Thomas skal dø, inden nogen anden skal dø. Okay, Vino. Er det en top 2 det her? Og han kan desværre ikke secure top 2'en. Han havde ellers billedstep lige over, tror jeg. Og altså top 3. Flixi og Cheating er altså taget førstepladsen nu. De har spillet 4 games, de har vundet 2 af dem. Ikke dårligt, 252 point. Thomas Malibuka på nummer 2. Der skal vi altså huske, at de blev nummer 2 sidste gang også. Så alt under andenpladsen, så mister de penge. Tricked QB ligger nummer 8. Vi har Hellfire og Repsgård på en 10. plads. Og så har vi Livshire Steno på en 25. plads. Men de får back to back fra mig. Det gør vi. Vi er i gang med at ramme næste game. 1000 op. Thomas dem, de er oppe på Christine. De har 7 eliminations. Jeg skal være helt ærlig at sige, det bliver så 8 her. Og jeg har ikke set nogen af dem, så jeg må have siddet og sovet i timen i det her game her. 300 overfaret herinde på gangen.
har problemer i grunden. Anton, han skal have vasket sin bolder eller et eller andet. Han gider ikke være med til det. Ubehageligt. Tror du, Anders... Anders har penge til ikke at kunne arbejde resten af livet? Så det kommer lidt an på, hvordan han bruger sine penge, you know? Det kan godt ske, at Anders har vundet 1 mil dollars i Mr. Beast-tingen. Det kan godt ske, at han har... Du ved, måske Anders er tæt på at have 10 millioner dollar i earnings fra Fortnite i dag. Eller ikke dollars, så lidt kroner. Men det kommer lidt an på, du ved, hvis man går ud og køber en bil til 1 mil, så er der en bang, så er det pus, så bang, you know. Det kommer lidt an på, hvordan, du ved, hvad han bruger pengene på, vil jeg sige. Men det er Anders, og det har han sådan noget. Men han er meget fornuftig med sine dollar. Han køber ikke sådan rigtig så mange helt syge ting. Han køber bare Adidas bukser. Det har jeg, Kevin. Ja, ja, jeg har gået på efterskole i IKAST, for det er fandme jo lidt siden. Det må være 10 år siden nu. Fandt sult, hvad lægger de bare noget med det nu, eller hvad? Thomas dem? Ja. Ja, fordi jeg tror, at hvad hedder de? Flixi og Cheating, de døde over spawnet igen her. Der er et til game efter det her, ikke? Jo, næste game, så jeg tror, at de er ret langt foran lige pt. For at være helt ærlig. Uden lige at være 100% sikker. Når vi så åbner her, prøver at se om han kan finde en refresh. Jeg har kun 17 meld tilbage lige nu, men Buka, ham kan man altså også godt regne med til at finde nogle refresh en gang imellem. Han er en fornuftig ung mand, når det kommer til at finde kills. Det må man bare sige. Meld på Thomas stadigvæk. Det er med Buka, der skal bane vejen op ad bjerget her. De kan nok kunne nok godt bare bruge lidt hammer charge her. Faktisk det er sjovt, at de gør det. Man synes, der er mange, der har givet dem ned her. Det er godt, ja. Men de kommer hele vejen op. De kommer sikkert op, og de er i samme boks. Og de har undgået at miste en mand på vej op ad bakken. Det er der nok mange andre, der kommer til, kunne jeg forestille mig. Så lige hurtigt prøve at se, hvad det er, vi har på heaten. De har også stoppet læger ned i lukkeren. Det er nu spændende. Det er altså... De kills Thomas. Nu får han lige pludselig byttet sin lille pump ud med en blå. Se om han opdager det her. Den rammer kun 30 på den der. Men de bukker på at spille fronten her. Thomas med guldskar nede bagved. Der er lille af hammer over det hele. Thomas får endelig nogle flere mats. De er tilbage i top 3'en. De har været meget consistent i dag. De begynder at se gode ud sammen, de to her. Kan man sige efter en lidt shaky start. De første 2 uger, så er det altså blevet virkelig, virkelig, virkelig fint at se dem spille. Vi er i gang her. Thomas med god damage på fronten. Han kan ikke lige ramme det sidste skud på Forsoke. Det havde altså gjort hele forskellen, fordi så havde Malibuka stadigvæk været i live. Og unlucky. Og Thomas har kappen med sådan til en 1v2v2. Ja, det er lidt uheldigt her. Fordi at han kan ikke rigtig bruge matchen til så meget igen, når at han skal igennem en bakke. Okay, de kommer faktisk ud her. Det er Jerky og Thomas nu her, de kommer til og møde hinanden. Der er faktisk god mulighed for, at Thomas vinder den her. Så de kunne spække ham. Ham der har alle matchene. Han var også i den her situation her før, der kunne han altså ikke secure top 2'en. Der døde han i top 3'en. Han vil nok rigtig gerne bare spille sin hvid healing her. Og så lidt Jerky tage al opmærksomheden. Muligvis han kan nå hele vejen rundt om endda. Top 2'en er secured nu, men den her bliver meget, meget, meget svær at vinde. Så lidt rough ud. Det vil nogen inden, eller er det lige før? Nej, det er for tidligt. Og kunne sige, at han måske kunne vinde på hele offen her. Nu ser det rigtig rough ud. Ubehageligt. 12 kill anden plads. De er consistent i dag. Det er dejligt at se. Det ser altså sådan her ud. De er på første indtil videre. De har altså 336 points. De er foran med, hvad er det? 84. Det lyder som om det er tournament over. Det kunne godt være Thomas og Malibuka, der vinder den her. Hej. Hey, sidste game. Thomas dem, 350 point. Anden pladsen, der er i live lige nu, har 250. Så den ser rimelig done deal-agtig ud, den her. Men vi har et bet på, om Thomas han ender i top 5 det game her. Med kanalpoengene, og jeg kan... Nå nej, det er sgu da ikke det, vores bet det er. Vores bet det er, om Thomas han dør til fall damage. Jeg kan fortælle, at der er én mand i chatten, der har odds 43 på, at Thomas han dør til fall damage det game her. Og de har kun én hammer. Så odds 43 på, at han får en bug, der gør, han dør til fall damage. Ja, jeg vil take my chance. Lige nu, hvis I kunne give mig 50 på, at han dør til fordel med den her, low ground, det er ikke godt. Der kommer han sgu nok næppe til at dø til fordel.
Tak skal du have, Mugi. Thank you so much, man. Han laver en Somerset på High Trust. Nah, my man called it a Somerset. Don't do her like that, bro. Don't do her like that, hun er crazy. Jeg tror, det er lidt, hun vil få mange runder i en VN imod Trip. Nej, altså. Det betyder bare, hun ville 30-0 dig, Sjul, altså. Anders! Anders, hvor mange runder tror du, at Somerset ville få imod dig, hvis I er en VN'et? Nej, ej, hold nu kæft. 120, hvor mange runder vil hun få? Hold nu kæft. Selvfølgelig vil hun få runder. Jeg vil få runder imod dig, Anders, jeg taber til Somerset, tror jeg. No way. Selvfølgelig gør jeg det. Har du set hendes spil med, hun er en demon? Whatever. Den anden, der er en demon, det er ham her. Thomas, HD, EXE. Han skal snart have sig et nyt navn, dog. Altså, det er sådan, det tilder mig, at de ikke har puttet punktum i nogen af deres navn. Ja, det ved jeg heller ikke lige, hvorfor de ikke gjorde det. Det er så true. Det... Altså, det var Refs, der startede det. Ja. Det er klart, den halvjern der. Alle tror, der er så mange i min chat, der tror, at EXE er en eller anden år, de folk er døgnet, ja. Altså. Det er lidt beskidt. Men Altså, hvorfor er det, der ikke er punktum? Det vil lige så meget med at klive, hvis der er punktum. Ja, det ville det godt nok. Men det er fint. Jeg skal ikke tænke på det. Kommer til dem, de ser ud til, at de har secured den her turnering her. Han kommer til at dø her, det bliver nok nippe to wall damage. Så jeg tror desværre også, at folk, der har bettet på kanal på enene, de har det en lille smule. De har det en lille smule godt lige nu. 42 liv, så skal der ske et eller andet her. Muligvis er sådan en floor, det går i stykker her, så de bare falder. Og så bare begge to dør. Oh. Okay, 43 attack på vej ud der. Han kan lige se en bus. Godt det. Jeg er ikke sulten nok til at følge med rundt om hjørnet der. Han burde skifte navn til Thomas HD Carl Otto Valdemar. Og det ville være clean. Yep. Det var faktisk også lige det, jeg sad og tænkte mig. Thomas HD Carl. Det ville være med at være clean. Fuck, man. Nu får han også lov til at bruge midtmisten, eller hvad? Han får lov til at bruge midtmisten, så er ideen om, at han kommer til at dø til forlæmmes i game her, den er nok fuld over. Generelt set, så ved jeg faktisk ikke, hvornår jeg sidst har set Thomas dø til Fall. Det er bare generelt set ikke noget, han gør. Nej, han er sådan, du ved... Hvem vil du sige, er sådan en klassisk mand, der dør til Fall meget? Vex. Jeg skulle lige til at sige mig selv, men så kommer jeg i tanke om, hvor meget Pixie han er død til Fall. Vex, med. Vex? Dør han meget til Fall? Der er noget, du ikke ved det. Nej, jeg ved godt, at når I er en main er sådan der, shoo, det er en fix classic. Ja, men også bare, når han har spillet Fuck My Custom Spiel, og det bliver han også bare til Fall hver game siger. Det er fix classic, kalder folk det. Fix classic er løs i Fall. God damn. I hvert fald endnu en top 5 på Thomas Lim. De har spillet pissegodt i dag. 400 point. Jeg tror faktisk, det er en ny rekord. Er det ikke det? 400? Jo, den her sæson kan man sige. For den her sæson, jeg tror, det er en ny rekord på det nye map. Får en top 3 i det game, her har set ud til. Eller hvad? Var det top 4? Eller top 5? Jeg er ikke helt sikker. Det er King og Neps, der er lige til sidst her imod Swissy og Shamo. Og jeg er stadigvæk på vognen om, at siden at Ping han snakede, ellers der har han ikke vundet game i en custom lobby. Dem bliver jeg ved med at minde ham om, indtil han gør. Anders har heller ikke vundet, har han? Jo, de vandt. Ja, det er rigtigt. Så... And, altså, Ping was the problem, maybe. Det her, det er altså... det her, vi har spillet om i dag. Lad os lige hurtigt få klikket ind og set price poolen. Den ser sådan her ud. Der er 10 lapper til første, 5 lapper til anden, 3 lapper til tredje, 1800 til top 10, 900 til top 25 og 400 til top 40. Vi har et par forskellige danskere, der har spillet i dag. Thomas og Malbuga. Næsten 100 point sejr, meget dominerende i dag. Ingen wins, men en 6., 9., 7., 3., 2., 4., 5, 12, 6, 1, 4, 6 kills. Det er hvad? Det er 10, 11, 12 i 24 kills over 6 games. Det vil sige, at de har snittet 4 kills per game. Det er altså ret godt i en fuld pro lobby, må man sige. Så de løber med sejren den her gang. Det er $10,000 til dem. Refsgaard og Hellfire, de slutter i top 9, eller inden for top 10, så de får hvad? Hvad var det? 1800? De får noget af den stil i hvert fald. QB falder ned på en 15, det bliver $900 til ham. Og Lucio Steno, de er lige præcis inden for top 25, de får altså også $900 i dag. Anna skulle også have spillet i dag, men han var ude at spise med sin kæreste.